drejer sig om kropsidealer gennem tiden med nedslag i antikken og 1930'ernes kropskultur. Og så vil jeg gerne starte med at analysere to skulpturer, og det vil jeg gøre ved hjælp af den hermeneutiske metode, hvor vi arbejder med hermeneutik, og herunder vil jeg bruge skulpturanalysen til at besvare problemstillingen. Og den første skulptur, jeg vil analysere, det er diskoskasteren, som er fra den tidlige klassiske periode fra 480 til 450 f.Kr. Og der er nogle sådan specifikke træk ved ham, som vi kan se. Altså han står i kontrapostsstilling, hvor der er nogle diagonaler i skulder- og hofteparti. Og han har en SK i kroppen. Og han viser ikke nogen følelser, og, som er sådan et stort kendetegn i klassisk tid. Og han er nøgen. Og figuren den er lavet af marmor, som også er meget generelt for bare de her skulpturer. Han er også en diskoskaster, og det viser, at han er en atlet i de olympiske lege, som også fortæller, at vi har altså nogle olympiske lege på det tidspunkt. Vi kan også se på ham, at det er at det er moderne dengang at være atletisk og smuk. Altså det var et mandligt ideal på det tidspunkt, og han har meget store og tydelige muskler. Og han er meget ung, så man afbilleder kun, eller primært unge mennesker på det tidspunkt, fordi det var det smukke. Og den anden skulptur, vi har valgt at analysere, han hedder Skraberen, og han er fra 320 f.Kr., og han er fremstillet i marmor. På ham der kan vi se, at der fremstår panderynker. Hovedet det er blevet meget mindre, han har en normal størrelse, han ligner via en menneskelig udform af en skulptur. Og så er han meget mere markeret end ham, vi ser fra tidlig klassisk tid. Så vi kan se, at et mandligt ideal, det bliver, at man skal være større og mere atletisk og flottere, og det er kroppen, man lægger mærke til på det her tidspunkt, og det hænger meget sammen. Altså man skal være stor, man skal være flot, og man skal være atletisk. Og man kan også se, at ansigtet det er blevet mere individualiseret, det har fået udtryk, det har fået følelser, hvilket er en meget stor forskel. Og der er en tydelig kønsforskel nu, han ligner en mand. Ud af det her, så har vi så fundet ud af, at mændene de skal have atletiske kroppe, de skal være muskuløse, de skal være flotte, altså meget store, og det er ofte unge mænd, de afbilleder. De har også fået flere detaljer gennem tiden, i hvert fald primært i ansigtet og også på kroppen. Og selvfølgelig så har de fået et mere individualiseret ansigt, som man ser i den senere klassiske tid, hvor at der er mange flere udtryk, og der også kommer rynker til syne, og ja, at de skal være meget større, og de bliver bare større og større gennem den klassiske tid. Ja, så har vi så også analyseret en film, Olympia, Das Fest der Schönheit, af Leni Riefenstahl. Og her har vi brugt den humanistiske metode til at analysere den her, hvor vi er gået ind og brugt idrætshistorie, hvor vi arbejder med kildekritikken. Og det er tydeligt i filmen at se, at Tyskland er meget inspireret af det gamle antikke Grækenland, hvor han bygger sine værdier og bruger, han bygger sine værdier på det gamle Grækenland, idealer og idéer. Han bruger for eksempel de samme sportsgrene, og de smører også kroppen ind i olie, som man også gjorde i Grækenland. Alle de her sportsgrene, de har til fælles, der er en af dem, det er den her diskoskaster, som vi så også har, som Josefine har analyseret, hvor de lægger meget vægt på ligesom at vise, at Tyskland og Grækenland i princippet er det samme. De vil gerne ligne det mægtige imperium, som grækerne havde. Det vil Hitler forsøge at vise selv, og derfor så bliver der bliver filmet i frøperspektiv hele tiden for at få atleterne til at virke større og bedre og vigtigere. Fordi han gerne vil have han vil gerne
få andre til at se Tyskland, ligesom man ser grækerne. Ja. Derudover så er der også musikken, som er med til at gøre, at man udelukkende tænker positivt på tyskerne, og at man fremstiller de tyske atleter på den her positive måde. Og det er ikke sådan, man umiddelbart lige tænker på Tyskland nu. Der tænker man ikke positivt, der tænker man primært krig. Og, så er der de her kropsidealer, som Tyskland så også forsøgte at efterligne, med at vise de her muskler, og man skulle også være stor, ligesom man også skulle i Grækenland. Hitler udnytter lidt det græske imperium ved at forsøge at gøre det til sit eget, og forsøge at få Tyskland til at blive lige så stort. Den her film, den ligger lidt op til propaganda, da filmen glorificerer Tyskland, altså gør det smukkere, end det i virkeligheden er. Han viser kun de positive sider, og viser dem som alt godt. Så vil jeg så komme ind på sammenhængen mellem det mandlige kropsideal gennem de olympiske lege, fra de antikke olympiske lege, og så de olympiske lege i 1930. Og set fra Grækenlands synsvinkel, så var det en meget stor ære at være med i de olympiske lege, og det var så stor en ære, at man faktisk var villig til at dø for at vinde. Og hvis man så ikke vandt, så var det så stort et nederlag, at man ikke rigtig kunne vende hjem til sin landsby, og man kunne ikke rigtig være sig selv, fordi man tabte. Så man ville faktisk hellere dø, end at ende som nummer 2. Og når man så endelig vandt, så fik man så en statue, og det skulle så være et bevis på ydmyghed og taknemmelighed, fordi at guderne havde benådet den her ære, som det så er at vinde. Og de her statuer, de symboliserer så også den her idealiserede mand med meget atlet krop og synlige muskler. Og de her kropsidealer, som de havde i Grækenland, i det antikke Grækenland, de var vist igennem skulpturer. Det var så de her drømmebilleder, man fik vist, hvor de også var nøgne, hvilket fremhævede alt på deres krop. Det fremhævede mavemuskler. Det var nemmere at se, når man var nøgen. Og de her statuer, det er så også unge mænd, fordi det var ligesom de perfekte, de unge mænd, de ingen rynker, det var nemmest for dem at få en god krop. Derfor så viste man unge mænd. Og tyskernes synsvinkel på det her olympiske lege, de var ikke villige til at dø for at vinde, men som Mette sagde, så betød det meget for deres land, at de var de bedste til alt. Så derfor så gik de altså ikke meget op i at vinde. Og de tog mange discipliner fra Grækenland, fra det antikke Grækenland, som for eksempel diskuskast, som Josefine kom ind på. Så de overførte mange discipliner fra Grækenland til Tyskland. Og Tysklands kropsidealer, det var så også noget af det antikke Grækenland, fordi at man ville gerne have, at de her atleter, de skulle fremvise, hvordan Tyskland var. Så de skulle selvfølgelig have en god krop. Det betød ikke så meget, at de så godt ud, som de gjorde for Grækenland, men at de havde en flot krop, og de så også smurt ind i olie, som vi også ser i videoen. De gjorde meget for at fremvise deres krop. Og Hitler, der var så også noget med, at Hitler han hellere ville have, at han mente, at den perfekte mand var en med blondt hår og blå øjne. Ja, ud fra hvad vi ved nu, ud fra hvad vi har fået at vide, så er der visse ligheder mellem Grækenland og Tyskland, men der er alligevel også en del forskel, fordi Hitler han tog det, som Grækenland havde lavet, og ændrede lidt på det. Det skyldes, at Hitler gerne ville have, at hele verden skulle grækerne mente, at man skulle være brun, flot, muskuløs, og så lå det lidt i baggrund, at man selvfølgelig gjorde alt for at vinde. Tyskerne
Grækerne ville også gerne bruge sporten og de discipliner til at blive bedre i krigen, da de på den måde kunne blive stærkere og hurtigere. Tyskerne havde ikke helt den samme holdning med, at de var klar til at dø og alt det der, som var et kæmpe tabu for grækerne. Tyskerne dyrkede sporten rigtig hårdt og for at vise, at de var gode, og at de havde det perfekte folkefærd, samt at nationen også var et smukt sted, og at man var stolt af sit land. Hitler forsøger dermed at vise, at de var gode og meget bedre, end de var, og dermed glorificerede han landet